Her hos Bakker Petersen Fragt i Randers kører vi rigtig meget nærdistribution i og omkring Randers. Vi bruger også vores lastbiler om natten til det, vi kalder bulktransporter til vores fragtcenter rundt omkring i landet, som hører under Danske Fragtmænd, ligesom vi gør. Mange af bilerne er mindre distributionsbiler, som kører kortere afstande, og derfor har vi valgt at satse på 9 liters motoren Euro 6. I efteråret sidste år havde vi behov for at investere i noget nyt materiel, og vi kontaktede vores lokale Scania-sælger. Vi er ikke nervøse for Euro 6-problematikken omkring driftomkostninger på katalysator osv., da vi kører på servicekontrakter, og de er heller ikke blevet fordyret af, at vi skulle have Euro 6. Her hos os kører vi med 35 lastbiler. Vi har ca. 50 løstrailere, som primært bliver brugt til transport af gods om natten til vores terminaler rundt omkring i landet. Vi kører på det seneste en del modulvogntog og har stor fokus på vores brændstoføkonomi, og har derfor også valgt at køre Scanias Streamline produkt ind i vores flåde. Vi sætter stor fokus på vores brændstoføkonomi og har også meget fokus på chaufførernes ve og vel. Og da Scanias vil vi synes formidable indretning, lav indstigningshøjde, god plads i førerhuset, har vi oplevet ved at tage chaufførerne med på rådet, at vi får en meget gladere arbejdsstyrke og nogle tilfredse mennesker at arbejde med i dagligdagen. Vi er en servicevirksomhed, vi lever af tilfredse kunder, og derfor vil vi ikke belaste vores kunder og deres omgivelser mere end højst nødvendigt. Vi lever i en verden, en branche, der er meget konkurrencepræget, og vi har brug for hos vores leverandører, at de er til stede, fleksible og klar til at tage imod os, når problemerne de opstår. Og det har vi fundet ved vores Scania-værksted her i Randers. Vi er en transportvirksomhed, og vi gør det, som vi er gode til, og overlader service og reparationer til værkstederne. Det er der, deres styrke ligger. Vi sørger for at køre pakkerne.